Smartphones, tablets og fjernsyn er en stor del af manges hverdag. Men hvordan påvirker det egentlig små børn? Et tændt fjernsyn i baggrunden kan være forstyrrende for både børn og voksne. Børn bliver typisk påvirket, fordi fjernsynet fanger deres opmærksomhed og forstyrrer deres fokus på leg og udforskning. Se eksempelvis, hvordan denne dreng distraheres af det tændte fjernsyn, også selvom der ikke er lyd på, og hans mor sidder nærværende og klar til leg ved siden af. Forskning viser, at man også som forældre kan blive forstyrret af et tændt fjernsyn i baggrunden. Det, der typisk kan ske, er, at man taler mindre og bliver mindre involveret i legen med sit barn. Men hvad så med de andre skærme? Hvordan påvirkes barnet, når man som forældre er optaget af eksempelvis sin mobiltelefon? Forskningen på området er endnu sparsom, men noget af det vi ved er, at børn oplever deres forældre som utilgængelige, når de kigger på en telefon, også selvom de er fysisk til stede. Det kaldes fraværende nærvær. Så må du gerne få den. Børn reagerer forskelligt på fraværende nærvær. De kan eksempelvis forsøge at komme i kontakt ved at sige lyde, blive frustreret eller blive kede af det, eller de kan trække sig lidt mere fra samspillet, fra kontakten og blive lidt mere stille og afventende. Her ses 2 eksempler på forskellige reaktioner på fraværende nærvær. Begge forældre er instrueret i at holde deres opmærksomhed på deres telefon og så vidt muligt forsøge at ignorere deres barns kontaktforsøg. Som I kan se, har moren og babyen her en god samtale i gang, som afbrydes, da vi sender en sms til moren. Til at begynde med fortsætter babyen med at sige lyde, mens han skiftevis kigger på mor og rundt i lokalet. Efter lidt tid bliver han meget stille og venter bare på sin mor. Det er som om han tænker, det er svært at konkurrere med den skærm. Nu venter jeg og håber, at du snart bliver klar til at snakke med mig igen. Andre gange vil babyer blive mere tydeligt utilfredse og frustrerede, når de oplever ikke at kunne komme i kontakt. Se eksempelvis, hvordan denne baby med sin frustrerede lyde og forsøg på at kravle op til sin far, prøver at fortælle, at han er utilfreds og gerne vil i kontakt. Nyere forskning har vist, at babyer bliver stressede og typisk reagerer med øget utilfredshed eller frustration eller tilbagetrukket adfærd, når deres forældre sidder med en skærm og derfor er utilgængelige. Heldigvis reagerer babyer typisk med smil, glade lyde og øget engagement, når deres forældre vender tilbage til kontakten igen. På den måde kan de små forstyrrelser i kontakten repareres med nærvær og opmærksomhed. Babyer er dog meget afhængige af at have en tilgængelig og nærværende forældre, så de kan få hjælp til deres behov, som oftest udtrykkes med ganske små signaler. Med sine forældres nærvær føles verden som et lidt mere sikkert sted for babyen, fordi han eller hun instinktivt ved, at der er nogen til at passe på og hjælpe, når der er brug for det. Derfor kan det være en god idé at tage stilling til sit skærmbrug.